HUG og dansevise. Klokken er 14 minutter i 8. De er jobsøgende. Alligevel så står de op hver dag og går på arbejde. De kalder sig power-jobsøgerne, og 2 af dem har jeg nu fået besøg af. Det er Viggo Jørgensen og Morten Hees. Godmorgen til jer. Godmorgen. Viggo, jeg vil gerne starte med at spørge dig. Hvad er power-jobsøgerne for nogen? Det er i grunden et firma, som vi har startet for at få os selv til at komme i arbejde. I grunden er det et HR-firma, bare absolut non-profit. Og vi gør så forhåb om på et tidspunkt selv at kunne lukke vores firma igen, fordi så har vi alle sammen fået job. Og hvor længe har I eksisteret? Vi har eksisteret vi har 4 års jubilæum i dag. Altså, så er det den rigtige dag, I kommer ind på? Helt klart. Godt. Og Morten, I har eksisteret, ja, I har 4 års jubilæum. Og hvordan er det så gået? Jamen, det er faktisk gået rigtig godt. Vi har oprettet grupper på LinkedIn, og vi har oprettet grupper på Facebook, som stiger stødt, og vi er blevet flere og flere. Jeg tror, i sidste uge havde vi sammenlagt omkring 20 mennesker ind og kigge på, hvad var vi for nogen, hvad var det for et koncept, vi kørte efter, og hvad var det, vi ville. Så det hele, det foregår sådan meget på internettet? Det gør det både og, men altså, vi betragter os selv som en virksomhed, så vi kommer om morgenen og har fået lokaler stillet til rådighed ned på Nygadehuset i Aabenraa, og der mødes vi ind, og så prøver vi at agere som en virksomhed, og gøre de ting, der skal gøres som en virksomhed. Jamen altså, Viggo, hvorfor kan I ikke bare sidde derhjemme og skrive jobansøgninger, som mange andre jobsøgere, de gør? Det er den simple grund, at når man skriver de der jobansøgninger, så kommer der typisk til en virksomhed på en annonce, der kommer der 150 til 200, og jeg ved ikke, hvor mange ansøgninger. Og så skulle der altså være snydeheldig for lige at være den, der bliver pikket ud der. Så vi har valgt at gøre det anderledes. Så det er ikke noget med, at det er ikke fordi I ikke er gode nok til at skrive de her jobansøgninger? Det kan da godt være, at vi heller ikke er det. Men det der med at vente på, at jobbet det kommer til os selv, den tror vi selv på, og derfor bevæger vi os der til indrettet. Og Morten, tror du, det kan have noget at gøre med selvfølgelig stigende ledighed her de sidste par år? Er det nødvendigt med sådan nogen som jer, der hedder power-jobsøgerne? Jeg ved ikke, om det er nødvendigt. Jeg tror, der som nok jobben skal komme, men i stedet for at sidde hjemme i sofaen, har vi så valgt den tilgang, at vi vil hellere være proaktiv. Vi vil hellere ud og søge, frem for at sidde og afvente og være afhængige af andre, så prøve selv at gøre vores dagligdag gældende og påvirke, at vi selv får et arbejde hurtigst muligt. Det er jo også sådan, at hvis et firma søger en person til en stilling, i dag er det typisk sådan, at man går til en HR-virksomhed, og den HR-virksomhed, den koster altså rigtig penge. Det kan nemt blive 50.000 kroner. Vi gør det for nothing, fordi vi har eventuelt de rigtige mennesker, de rigtige positioner, men vi kan gøre det uden, at det koster penge. Og hvad er det så for nogle job, vi kunne ikke tilbyde? Det er faktisk lidt af hvert, fordi vi har lige haft 4 møder i de sidste 2 uger. Der var en hoteldirektør, der blev ansat indimellem. Vi har alt fra en truckfører, en lastbilchauffør til, der sidder en Kant Mærk, der sidder en diplom-maskiningeniør. Altså, vi har faktisk lidt af hvert. Og Morten, hvor meget tid bruger I på det her? Jamen altså fast, kan man sige, så har vi kontortid. Tirsdag, onsdag, torsdag fra 9 til 13 nede på Nygadehuset. Og så er der jo alt den tid, der går ud over det. Fordi selvfølgelig skal vi jo agere som jobsøgende stadigvæk på normalvis tiltag i... Ja, for jeg er stadig jobsøgende, selvom I, som jeg nævnte i oplægget, tager på arbejde dagligt. Og der er det jo nok sådan noget som... vi går jo stadigvæk til de møder, vi skal i vores A-kasser og på jobcenteret osv. osv. Vi har fået lidt en terminologi ved os, der hedder det tidsspildemøder. Fordi vi føler simpelthen ikke, vi får noget ud af dem. Derfor har vi gået ind og været... Nu vil vi selv styre det her, så meget vi kan. Held og lykke til jer begge to med jobsøgningen og det